Grupperede observationer har vi her. Det er, hvor der sådan er flere tal inde i hver observation, fordi man har nogle kasser, man ligger ned i. De her åbne og lukkede streger her. De viser, at hvis den er lukket omkring tallet, så er tallet med, mens hvis den ikke er lukket omkring tallet, så er den ikke med. Så er det kun alle tal, der går ned uendeligt til på 444, så er det med. Ja. Typetallet, det er det tal, som, eller typeintervallet er det interval, som fremkommer allerflest gange. Det er det tal, der fremkommer gange med 40 i det her tilfælde. Og intervallet 440 til 441. Så der er det er her 440,15. Og det er gennemsnittet af alle tallene lagt sammen, divideret med antallet af tal, der er med. Så er der spredt her. Den er på 1,5. Det vil sige, at den gennemsnitlige afstand fra gennemsnittet, som vi fandt heroppe, den er på 1,5. Altså, der er en afstand fra værdien på alle beløbene. Men gennemsnittet er afstanden fra værdi. Så har vi mindst og største værdi, og den skal du bare aflæse op fra dit skema, og i det tilfælde der er 8, der er mindst værdi, og 40, som er største værdi. Så har vi partisætten, som man kan se på sumkurven, så ligger det første parti på 25%, og medianen, som er på 50%, og så på det øvre partisæt på 441 på 75%. Så har vi et søjlediagram, som viser, at det mest hyppige, det er 440 til 441, som man også kan se over i tabellen. Så er der sumkurven, som er de summerede frekvenser, som er den røde streg, der går her. Det er medianen, som er her på 440 over 5. Og måden man på, det er det, man tager alle tal, og så skriver man sammen på sådan en lang række, og så så begynder man så at krydse af, indtil man til sidst kun har et tal tilbage. Og det er så medianen, altså det tal, som hvis man går ind, så man finder. Altså uden at tænke på, hvilke værdier der er, man bare går ind. Ja, det var vores statistik.